Den 13. juni 2013 blev regeringen, Dansk Folkeparti, Venstre og Konservative enige om en ny folkeskolereform. Reformen trådte i kraft i august 2014 og indebar blandt andet, at alle elever fra 1. fra 1. klasse i gennemsnit har 45 minutters motion og bevægelse dagligt, flere timer i dansk og engelsk og tysk eller fransk fra 5. klasse. Målet er, at eleverne i 8. klasse skal have lært det samme, som eleverne i dag kan i 9. klasse. Som elefanten, I som isbjørn, O som ormen her. Hvor var det den 23. Hvad dato er det så? Lukas? 24. Det er nemlig den 24. Hvad kan I godt lide på skolen? Hvad er sjovt? Jeg kan bedst lide, når vi har idræt, og når vi har legetid, og når vi er ude på legepladsen. Jeg vil gerne lektier. Kan du godt lide det? Ja, det er godt lide en ekstra opgave. Jeg synes, det er sjovt, når vi laver lektier. At være ude i frikvartererne og lege med, eller spille fodbold og lege dåser og sådan. Engelsk. Jeg kan godt lide billedkunst, og jeg kan godt lide svømning. Ja. Jeg kan godt lide musik. Jeg kan godt lide at lege med Lego indenfor. Men jeg synes også, dåser og skole, det er sjovt. Og fodbold. Hvis du kunne ønske lige, hvad I ville i skoledagen. Det kunne være lige fra is hele tiden, eller Justin Bieber kom stormende ind der time, eller sådan noget. Hvad ville I så have? Ja. Så nej, det synes jeg ikke. Hvad kunne være det perfekte? Altså, hvad ville være allerbedst? Lige hvad I kunne ønske jer. Swimmingpool. Vil I have en Jeg swimmingpool? kender 2, der har en swimmingpool. Så I gad godt have en swimmingpool her? Ja. Swimmingpool. Ja, så var en swimmingpool, og så fik vi is. Ja. Og der var en rutsjebane. Ja. Og jeg tror ikke, vi tager hele dagen. Nej, det synes jeg ikke. Og da vi har lavet rigtig mange timer, så kan man, så hver dag så kommer vi med flødeboller i et eller andet. I 2013 havde en 2. klasse 21,8 timer om ugen. Dette tal er nu steget til 30 timer og er på årsplan 1.300 timer. Når I er i skole, bliver I så nogensinde trætte? Ja, nogle gange, for vi skal så meget, at jeg bliver lidt nogle gange lidt til sidst. Til sidst, ja. Fordi så har vi, Så jeg har altså ligesom i dag, der skal vi have 11 timer. Ja, og nok, når jeg kommer hjem efter skole, så er det nogle gange, så er jeg næsten træt, og så går jeg ned og sidder ned, og så er jeg ikke træt mere. Jeg bliver tit træt i dansk. Ja, det gør jeg også. Er det nogle af de sidste timer? Ja. Og så er der også rigtig mange drenge, der larmer helt vildt, og det er sindssygt irriterende. Så jeg I mister hvert fald en, der koncentrationen. hedder Hjalte, og en, der hedder Lukas. De larmer sygt meget. Og i hvert fald Werner. Ja. Okay. Ja, når jeg går selv hjem, ikke, så er det, når jeg når lige ved min græsplæne, når jeg skal ind, så lægger jeg ned på den, fordi jeg ikke overgår at gå. 2015. Theodor, du skal sætte dig op. Udover længere skoledage er der også tilkommet nye fag. Håndværk og design erstatter sløjd og håndarbejde,
Madkundskab er et fag med fokus på mad og sundhed og erstatter forhenværende hjemmekundskab. Og fra 7. klasse er der mulighed for at vælge mellem et tredje fremmedsprog. Der kan man vælge mellem spansk og kinesisk. Alt dette er for at forberede eleverne til gymnasielle og videregående uddannelser. Hvad er I gang med at lære i matematik? Tabellerne. Tabellerne. Hvad laver I sådan i de sidste timer? Hvad er det hedder? De der... Ja, støttetimer. Ja, hvad er det hedder? Det er studietid og UUV. UUV, og hvad er det betyder? Understøttende undervisning. Understøttende undervisning. Hvad laver I der? På ture, og så film og lære om hjernen. Lærer om hjernen? Ja. Okay, i anden klasse? Ja. Det er altså ret sejt. Okay, hvem er dagene? Er de længere? Ja. Ja. Meget. Ja, okay. Synes I, det er fedt, eller synes I, det er... Jeg synes, det er fedt. Okay, jeg synes, det er fedt. Fordi så lærer vi meget. Ja. Ja. Men jeg synes, det er bedre i anden klasse, fordi der sker nogle flere ting.